20 film, 20 instruktører, 20 ambitioner. Alle er de på vej til Cannes, byen hvor de ukendte kan blive berømte, og de kendte kan blive hyldet som stjerner. Kampen om de gyldne palmer bliver afgjort i løbet af de næste 10 dage. En bliver vinder, 19 vil tabe. Lars von Trier deltager i årets verdensmesterskab i film med Dogville, der har Nicole Kidman i hovedrollen. Hun tager sit eget privatfly til Cannes, mens den danske instruktør lige har passeret den tysk-franske grænse i sin autocamper, da festivalen begynder. Lasse, det er Aalbæk. Hej. Jamen, jeg står her. På vores opfordring ringer Peter Aalbæk Jensen til Trier og spørger, om han vil fortælle os, hvordan turen går i autocamperen. Åh, for helvede. Ved du det? Nej, det ved jeg simpelthen ikke. Det gider jeg ikke. Simpelthen ikke gider. Sig, de kan rende mig røv. Jeg gider det ikke. Nu må jeg få fanden til at lov at komme ned. Jeg pisser. Jeg har det helvede. Så lad mig nu komme ned, uden at de skal filme det hele. Sig, jeg elsker dem, og de kan rende mig røv. Det er godt, siger jeg. Det er godt. Hej. Hej. Sig det. I dag er det onsdag, og der er stadigvæk 5 dage til, at Lars von Trier og Nicole Kidman tager turen op ad trappen her bag ved mig. Til den tid der er der fyldt med mennesker hernede, så vi har taget nogle forholdsregler. Vi har stillet en stige op her ved gelænderet. Vi har sat den godt fast, så vi håber på, at den bliver stående, så vi kan få nogle rigtig gode billeder til den tid. Forløbig er det kun forventningerne til Dogville, der er ankommet til Cannes. Zentropa er vogt over filmen, som var det guldhornene. Ingen har set filmen eller bare klip fra den. En enkelt instruktørkollega til Trier er dog en undtagelse. Jo, den har set. Jamen, den er hæsblæsende. Den er fantastisk. Jeg tror, når jeg så, at jeg havde set den, så jeg ligesom til Lars. Filmen er død, leve filmen, så jeg. Der er også liv i de gamle stjerner. Karatefilmens store balletmester Jackie Chan må stadig drible sig igennem det store hyldeskor. Kevin danser med Ulve Costner, lufter sig selv og ledsager på korsetten. Og den italienske filmdiva Gina Lollobrigida kan stadig vække selv en søvnig fotograf. Men den største stjerne mangler stadig. Årets Oscar-vinder Nicole Kidman. Normalt koster hun mellem 5 og 12 millioner dollars per film, men danskerne fik hende for et symbolsk honorar. Til gengæld medbragte superstjernen sine egne hår- og make-up-assistenter. På et tidspunkt går det jo op for en, hvor ensomme de der skuespillere er, der rejser verden rundt og hele tiden er på nye jobs og på nye film. Men Nicole, hvis hun ikke havde haft sin hår- og make-up med, så havde hun jo ikke, så havde hun ikke kendt nogen. Altså hun har sin personlige assistent, men hvis de ikke var der, så var der ligesom ingen, som hun kendte. Det der med, at man hver morgen bliver mødt af nogle mennesker, man kender, og som tager hånd om en, og som rent fysisk ligesom er der for en, det tror jeg, at man må give den. Det kan godt være, at de tjente hver for sig, selvom jeg fik forhandlet ned i løn, så tjente de begge to mere end Lars. Altså, det var fuldstændig uhørte lønninger for os, og de tjente mere end Nicole. Så få noget cash her nu for satan, ikke? Altså, så beviser han ligesom, det er noget, der betyder for ham, ikke? Japanerne, de går helt amok, altså. Det er simpelthen så sjovt. Hvad kan vi betale for ham? Vi får den for 53, tror jeg. Dagen starter tidligt for dem med det store checkhæfte til filmindkøb. 50 millioner kroner forventer Nordisk Film at spendere under årets festival. Ja, det men nu køber vi bare for at tjene penge. Der er ikke nogen, der kan overleve ved at købe film, så de kan tjene penge. Nej. Cannes er meget mere end de 20 film, der kæmper om de gyldne palmer. Filmproducenter fra hele verden kommer rejsende med kassevis af film og håber om at sælge dem så dyrt som muligt. Sjældent får de den pris, som de lægger ud med. Hos danske Zentropa er der besøg af en tysk opkøber, som er stærkt interesseret i Dogville. Han har ikke set filmen, og det får han heller ikke lov til. Alligevel beslutter han sig for at købe Dogville. Fordi at han tror på Lars, han tror på filmen, og han tør ikke at vente til på mandag. Hvis det bliver en kæmpe succes, så kanskje han ikke har råd. Så han fik den billigere, fordi det var i dag? Nej, det fik han ikke. Hvad skulle han betale? Det vil jeg ikke sige. Hvad ville du sige til, hvis jeg sagde, at jeg blev forelsket i dig? Der er 2 dage til Lars von Trier træder ind på scenen.
I dag er det den 29-årige filmdebutant Christoffer Bo, der skal vise sit første værk i Cannes. Reconstruction er en meget personlig og eksperimenterende film, som deltager i kritikernes konkurrence. Det der, jeg kan godt sige dig. Jeg krøller dig fuldstændig sammen, hvis du ikke går lige nu. Selvtilliden er svær at skjule hos debutanten, der til gengæld ikke skilter med sit sande jeg. Hvem er du? For det første ved jeg ikke, hvad jeg skal svare, og hvis jeg vidste, ville jeg sikkert heller ikke svare det. Folk må se filmen forhåbentlig, og så kan de lave deres konklusion. Her lige over for Festivalpalæet, der holder den lokale stigemafia til. De vogter ikke kun på stjernerne, men også på den gode plads til de gode billeder. Det var her, vi har sat vores stige op for at få nogle flotte billeder af Lars von Trier og Nicole Kidman, når de engang skal op på en røde løber. Men i løbet af natten, der har nogen klippet vores lås over og fjernet vores stige. Men TV2 giver nu ikke op. Så vi har købt en ny. Denne mand kender de fleste. Tidligere østrigsk bodybuilder, nu med adresse i Los Angeles og status som højt betalt skuespiller. Arnold Schwarzenegger opfører en lille forfilm på krosetten til sin nye Terminator 3-film. Lars von Trier er nu ankommet til Sydfrankrig, men holder sig væk fra menneskemængden på den berømte boulevard. Han har indkvarteret sig på det eksklusive Hotel du Cap, 15 km uden for Cannes. Ja, hej, hvordan det går? Nu skal du høre, kan du huske, vi snakkede om musikken i går til at gå op ad trappen? Ja. Hvad med Jimi Hendrix? Den der Star Spangled Banner, eller Spangled Banner, eller hvad fanden det lyder? Ja, okay, fint. Den tager vi. Ja, ja. Okay, går vi. Jeg får fat i den. Hej, hej. Det var da lidt. Jeg er for at sige det populært ved at skide bukserne, fordi min salgschef sidder lige nu med et amerikansk selskab her, ikke? Og ved at skrive et forslag til et deal-memo, men vi har aftalt, at jeg skal være sur og umulig og ikke vil lukke handlen, og hun skal så være den, der prøver at overtale mig. Ikke? Og vi gav der hinanden et knus, da vi hørte, hvad de vil give, men nu må vi bare lade som om, jeg er sur. Mens det går godt for dansk film i Cannes, så går det mindre godt for filmens minister, der driblede lidt for frækt på fodboldbanen. Jeg har ikke set den, men jeg glæder mig utrolig meget til at se den. Alle taler om den her i Cannes, og jeg tror, det bliver en stor oplevelse. Nu er der mindre end et døgn til, at Trier, Kidman og filmhold bag Dogville skal på den røde løber. Det er en af de ting, man håber på, at folk har klappet af Lars, når filmen er færdig. Det er da det, man håber på. Og af Nicole og af de andre, men for mig er det selvfølgelig især Lars. Hvad hvis de ikke klapper? Det gør de. Jeg ved det ikke. Jeg tror, de gør det. Sådan her får man journalister tidligt op. Man placerer Lars von Triers verdenspremiere for pressen kl. 8.30 om morgenen, og så myller alle ud af sengen og en vej nemlig her ned til Festivalpalæet, for man vil være sikker på at få en plads. Heldigvis så er det lykkedes mig at få en invitation, en billet, så jeg håber, at det lykkes også at se Dogville. Det er jo fantastisk at komme ind i et rum, der er spækkede folk, og hvor... jeg var lige ved at begynde at skude. Det er meget smukt, og det er meget flot, og det eneste, man nu kan være bange for, det er, om der er nogen, der begynder at gå. Og det tror jeg. Lars von Trier ankommer til Festivalpalæet, mens pressen indenfor følger hans 2 timer og 58 minutter lange film. Trier har 6 gange tidligere haft en film i konkurrence i Cannes, så han kender også bagvejene ind i Festivalpalæet. Her er de så, Trier og Kidman, Palme og Oscar-vinderen, på vej til at møde pressen, som nu har set filmen. I was a kid that waited, you know, to see ABBA, which I've mentioned before, but I've been in that position of actually, I remember also being
taken to the set and I saw Mel Gibson from afar and I remember thinking, he looked at me. he has absolutely no recollection. I was about 10. But I think that is, it's important to remember where you're at and where you've come from so that you're constant, so that you never get trapped in the world that you exist in, you know, and it is a very surreal experience when you're, you know, everyone else is out there and you're back here, but then you cross over that, and I think it's always important to sort of still jump on the hotel bed and go, my God, I'm in the Hotel de Cap. Dogville er optaget i Trollhättan i Sverige. Det er en film, som skildrer udnyttelse og egoisme i en mindre amerikansk by under 30'ernes depression. Flere journalister anklager Trier for at være anti-amerikansk. Well, I feel like an American, actually. I'm kind of a ich bin ein American. But these images that comes to me, I'm not talking about how America is because I do not know. I only get all these images, and then I would love to start a Free America campaign, right? Because we've just had a Free Iraq campaign. That's how I feel. But you know, you can say I'm a communist. I'm not. But I would like a Free American because I see a lot of shit in America. Yes, I do. From over here, I'm sorry. I don't know how it comes to me. Maybe it comes to me from journalists that are lying. I don't know. But this is the image I get in my position. So take it or leave it. I don't know anything about America. I'm just a mirror. Thank you very much. Bye bye. Selvfølgelig skal man være politisk. Det er jo nemmere at lade være, ikke? Og det er højst sandsynligt også farligt at være politisk. Og det skal være farligt, altså det er ikke sjovt. Okay. Thank you. That's how it goes, you know, bad cop, good cop. Thank you so much. Men har du været nervøs for modtagelsen af den der? Nej, du ved, når man er bange for at dø hele tiden, så betyder modtagelsen af en film jo også ret lidt i den sammenhæng. Vi ville have spillet America the Beautiful, det måtte vi ikke. Star Spangled Banner. Nej, det var den, vi ville have spillet. Det måtte vi ikke. Det fik vi ikke lov til. Star Spangled med Gina. På trappen op. Det måtte vi ikke. Der sagde far nej. Nu var det nok. Ved du, hvem jeg mødte i går? Elton John. Fandme. Og han sagde, tak fordi at min musik måtte være med i Breaking the Waves. Den var fuldstændig rørt. Ja, det var lige før jeg tog parykken af ham og tørrede tårerne væk. Det var stort. Nej, det er virkelig, virkelig stort. Det er virkelig stort. Så kan det ikke blive større. Nice endnu der. Lad os bringe noget champagne. Jeg mangler bare et hus i Holbæk, ikke? Hvad skal du bruge det til? Jeg fik det helt på Schwarzenegger. Så sagde jeg, at jeg er jo altid så nervøs, at jeg forventer det værste. Og jeg er omvendt, jeg forventer altid det bedste. Det er da en livsfilosofi. Det, sagde jeg, det er fandme dejligt for dig, siger jeg. Det må kræfte være dejligt for dig. Og er det sådan. Lars er en af de få mennesker, som vitterlig ikke forstiller sig særlig meget. Det kan være vanvittigt irriterende. Nogle gange er han altså siger lige ud af posen, hvad han føler og synes, ikke? Men han er ikke nogen, der snakker folk efter munden eller prøver på at give dig indtryk af, at han er glad, hvis han ikke er glad. Hvis han er sur, så er han pisse sur, og hvis han er bange, så er han bange. Jeg synes, det er en stor kvalitet. Og så om en halv time skal Trier på den røde løber, men han er endnu ikke i den obligatoriske smoking. Det er en pragtfuld film. Jeg er meget tilfreds med den. Endnu en gang har jeg overgået mig selv.
Ja, det skal nok få folk til at flygte fra biograflugerne. Åh nej. Ask me, why a man who loves the light hang these heavy curtains. Yes, I'm blind. Publikum til galaforestillingen overgiver sig til Kidman, Trier og Dogville. Tre gange forsøger danskeren at forlade salen, men bliver klappet tilbage. Og her er de, Trier og Kidman. Magien er nu brudt. Presse og publikum har set deres værk. Dogville skal nu klare sig selv. Trier og Kidman kan modtage folkets hyldest. Lars von Trier er i strålende humør og vælger at gå en tur i Cannes med sin hustru Bente og producer Vibeke Windeløv. Okay, Lars von Trier. Lars von Trier, please, for Canada. A lot of applause, eh? Yeah, I'm mainstream now. I think it's one of your best. Okay, thank you. Thank you. Det gik fantastisk. Det var helt utroligt. Folk de klappede. Det var godt, fordi Lars ville ud, at de ikke fik lov til at klappe. Okay. Thank you. Thank you. Der har jeg en opgave, som jeg tror, de fleste journalister hernede vil være parate til at sælge deres chefredaktør for. På Halvøen her bag ved mig, der ligger der et luksushotel. Det er cirka 20 km uden for Cannes, og der opholder alle stjernerne sig. Der skal jeg møde Nicole Kidman. Vi kører mod hotellet og vores næsten soloaftale med Nicole Kidman. Kun ganske få journalister er udvalgte til at tale med den australske superstjerne. I'm dedicated to him. I'm dedicated to him as a strong voice in this world, and I think as part of my journey as an actor is to be involved with directors that that I feel strongly for, and Lars, you know, probably is the top of the list there. So. Jamen, hun er også en meget, meget fornuftig kvinde, selvom hun har været gift med Tom Cruise, og selvom hun har en milliard, og selvom hun er Hollywood-stjerne, så er hun faktisk, har hun faktisk nogle meget fornuftige meninger, og det er jo også grunden til, at hun kaster sig ud i at lave sådan et projekt som det her. Og påstår, hun vil lave andre med mig, fordi det er jo ikke ufarligt fra hendes position, vil jeg sige, at lave noget, som alligevel har en kant af både det ene og det andet. Jeg synes, hun er meget fornuftig, og jeg synes, når man kommer ind på livet af hende, så er hun et godt menneske, tror jeg. Og hun har nogle meget fornuftige forældre, som holder hende på plads, påstår hun, som er australier, og siger, nu skal hun holde op med alt det stjernefis, kom hjem til Australien. Hun var da fantastisk. Hun bød os jo alle sammen på beluga kaviar og kristalchampagne. Det er jo ikke, det har jeg aldrig oplevet før. Og hun lavede også en fest, hvor vi fik mexicansk mad. Hun fløj mexicanske kokke ind fra, ja, hvor de nu kom fra London eller hvad. Så hun var vanvittig sød og generøs. After can you and Lars go separate, will there be any kind of mental connection between you? I think that's happened, and I think that exists now, and that's why we come back and work together again. You come back to each other. No, your heart is for me. Smile even close. 20 film, 20 instruktører, 20 ambitioner er nu vist på Festivalpalæets store lærred. I aften falder afgørelsen om de gyldne palmer. Dogville har fået mange fine anmeldelser og regnes som en af favoritterne. Afgørelsen falder kl. 20.
one second. Bend it up a glass. Jean-Pierre, have you heard anything? No. Okay. Yeah, I know it's very early. It's only because Lars has asked me, and I called you. Hang on a minute, okay? Vibeke Vindeløv får nu en afgørende opringning fra festivalledelsen. Okay. Well, that was very sweet of you to call. Well, I'm sure you are. Okay, good. Okay, thank you very much. Bye-bye. All right, that's the last. Hvem var I til bord? Det var Jacobs søn. Det er sgu synd for Lars. Eller jeg ved ikke, om det er synd for Lars. Det er der ikke noget til Nicole. Det ved de ikke endnu. Det er underligt, ikke? Jeg er ikke så meget mod ikke at få en pris, men jeg synes på en måde, at det er underligt. Dogville får ingen priser af juryen, heller ikke en skuespillerpris til Kidman. De gyldne palmer går til den amerikanske film Elephant. Aftenen slutter alligevel med hæder til dansk film. Christoffer Boe får debutantprisen og ca. 1,2 millioner kroner for Reconstruction. Har du talt med Lars von Trier nu? Ja, jeg nåede lige at fange ham, inden han kørte afsted. Og han er i strålende humør. Jeg var sådan lidt ked af det på vej herud, fordi pludselig så slog det mig alligevel, at hvor var det uretfærdigt og alt muligt. Men det varede kun lige indtil jeg mødte Lars, som var glad. Og som sagde, at nu havde han så meget lyst til at komme i gang med det næste. Nu var der ligesom noget at kæmpe, ikke så meget, ikke kæmpe for i forhold til at vinde andre priser eller sådan noget, men simpelthen, at hvis det kunne være så provokerende, at man ikke kunne give den en pris, så var der noget at gå i gang med den næste. Nej. Standing by. Det er underligt. Lars synes, det er fint, men han er lidt bekymret på Nicoles vegne, fordi at Nicole lever jo i det der amerikanske samfund og den amerikanske filmverden. Og i det øjeblik, hun går ind og lader sig forbinde med, altså støtter op omkring Lars, som den næste film bliver ikke mindre provokerende end den her, så kan det da godt blive svært for hende. Og spørgsmålet er, om hun har styrke til at stå det igennem, det, fordi det kan blive svært for hende. Lars? Ja, jeg vil bare spørge, hvor langt I er kommet.